Af klasse 12 LA Tostjerne distriktsmesterskab her i distrikt 11-13 for juniorer blev Konstantin Degen Køllemann på Inge-Lise Chili, og han starter selvfølgelig for Holstebro Sportsklub. Han sluttede med 4 fejl i de 2 første runder og 0 fejl i tiden 39.05 her i anden runde. Og vi siger tillykke. Udover æresækken modtager han ærespræmie fra Pavo, som er et gavekort, der kan indløses over i deres stand. Han giver sin præmie videre til Julie, da han er sponseret af Pavo i forvejen. Nå. Det siger far i hvert fald. Vi har byttet op på. Nummer 2 i distriktsmesterskab blev Julie Bulli Petersen på Rolfes Kajot, og hun er selvfølgelig også på Holstebro Sportsklub. De slutter med også med 4 fejl i de 2 første runder og 0 fejl i 30-74, så de var meget, meget tæt til. Og hun har også en ærespræmie skænket af Pavo, som er en underlæge. Og vi vil gerne have en æresrunde højre volde. Og bagefter skal han vælge sig gæst. En runde, og så den bagefter. Emilie, jeg skal lige have dig ud af billedet. Tak. Der er kun en omgang mere til dig og Julie. Tillykke, Julie! Så giver du den til hende. Så er vi hjemme lidt. Ja, kom an. Kom der. Connie for